I slutningen af 1400-tallet og begyndelsen af 1500-tallet opdagede europæerne hele resten af verden. Man sejlede syd om Afrika, en fyr, der Dias. Man sejlede til Indien, Vasco da Gama. Columbus rejste til Amerika, og Magellan sejlede jorden rundt. På de ture opdagede man ting, man ikke havde drømt om eksisterede. For det første opdagede man, at der boede mennesker syd for ekvator. Det har været helt utænkeligt før. Der var folk i 1300-tallet, der blev brændt, fordi de troede, at der boede mennesker syd for ekvator. Der var jo et ildbælte, og mennesket kunne ikke fortrænge ekvators ildbælte. Og hvis der skulle være mennesker syd for ækvator, så skulle Jesus jo have været der to gange, og Adam to gange, osv. Så derfor var det den første store opdagelse, man gjorde. Det næste, det var så man så nogle mennesker, som levede på en helt anden måde, man kunne forestille sig. Især indianerne. De gik nøgle rundt uden overhovedet at skamme sig over det. Stammede de her mennesker fra Adam og Eva? Havde de været med igennem syndefaldet, eller var de en anden slags mennesker? Det var der meget debat om. paven afgjorde flere gange, at de var mennesker. Det er selvfølgelig noget at gøre med, at man må slå dem ihjel og, og den slags ting. Der var i den periode to måder, to opfattelser af verden, som man kunne bruge til at forstå det her. Det ene, det var den religiøse måde. Man kan sige, at den går tilbage til en kirkefærdighed, der hedder Augustin fra 400-tallet. Han blev spurgt, er monstre mennesker? Og så svarede han på det, ja, hvis man stammer fra Adam, er man et menneske? Hvis man ikke stammer fra Adam, er man ikke et menneske. Og senere blev det så til for, at gudskaber selvfølgelig ikke ufuldkomne mennesker. Altså, når man skulle bestemme, om folk var mennesker, så skulle man ligesom prøve at se på deres afstamning. Deres afstamning tilbage til, ikke til Adam og Eva, men til Noras sønner. af havde tre sønner. Og øh, folks sige, identitet var, hvem af de tre sønner stammede det fra. Det blev så senere til, at man øh, kørte tilbage til øh, heltene fra Troja, det var ligesom finere, hvis man skulle være lidt anderledes. Men man havde også en idé om heltene fra Trøjer også fra Norders sønder. sønner. Senere blev det så til afstamning fra andre. Det var afstamning fra nordmænd, eller afstamning fra dem fra Atlantis, eller fra grækere. Men altså hele tiden afstamning som sagen. et af de, eller sige, to af de ting, der, var interessant her, det var, hvad var der blevet af Kajens efterkommere? Det var ligesom det ene. Og det andet, hvad var der blevet af de ti forsvundne jødiske stammer? Og der er en sjov situation i begyndelsen af 1500-tallet, hvor der kommer en aztekisk, altså fra en aztekisk flygtning til en spansk øh, bosætning. Den her aztekiske flygtning, han fortæller, jamen hos dem, der, der har de også bøger. Og de har også byer med murer, og de har markeder, og de har omskæring. Og det begynder jo at lugte lidt af, at er, er, det ikke jøder, de her? Øh, senere er der nogen, der afgør, at indianerne kan ikke være jøder, fordi indianerne er ret ligeglade med guld og sølv og derfor kan de ikke være jøder. Og i øvrigt så skulle jøderne jo altså også bevare en hel masse af deres skik og deres sprog. Så det blev ligesom afslået. Men det var ligesom den ene måde at, at, at finde ud af, hvad folk var for nogen. Det var den, sige, den kristne måde. Øh, fra 1200-tallet og fremad, der udviklede sig også en, en øh, filosofisk måde at se på verden. Man kunne ligesom sige, at jamen, øh, på den ene side har vi... Øh, åbenbaring i form af Bibelen. Det er den, teologen tager sig af. Men i den anden ende har vi så også skaberværket. Og skaberværket, det er så det, filosoferne kan se på, fordi skaberværket afspejler også Gud. En af de måder, man så skaberværket på, det stammede fra Aristoteles, den græske filosof. Og han havde sammen med Platon skabt noget, der hed Skala Naturae. Det vil sige en idé om, at alting i naturen hang sammen. Øh, fra sten over planter til dyr, og til mennesker, og til engle, de lavere engle, til de højere engle, og helt op til Gud. Så verden hang sammen, og det blev sådan i den kristne udlægning også til, der var jo ikke huller i skaberværket, for hvis der var huller i skaberværket, var Gud jo ikke fuldkommen. Så, men i den situation var der altså også væsner mellem mennesker og dyr. Og de væster det var dem, som Aristoteles havde kaldt naturlige slaver. Og det var så, at sige, nogle halvmennesker, det var at sige folk, der lignede mennesker, eller var som mennesker, men reduceret til instinkter, reduceret til dyrene. Det var ligesom den anden figur, der konkurrerede, man kan sige, det var den værste figur, og det er også den, der ligesom vinder frem. Når den så skal bringes ind i en europæisk sammenhæng, jamen så ser man ligesom på, jamen hvad er det, der ligner det her mest? Og her bliver vildmanden, vildmanden øh, fra, øh, fra skovene og fra, fra bjergene det, denne det det menneskelige væsen, som altså levede rent instinktivt, levede som et dyr, levede alene rundt om i, i de store skove, eller op i, i, i bjergene, øh, mennesket i dyrisk form. Det blev figuren. Øh, vildmanden fandtes i to variationer i Europa. Den ene var den her dyrske vildmand, den farlige løven, kan man sige, det dyrske i mennesket, den der vi dræbe. Det andet var den edle øh, vildmand. Der var faktisk også en idé om, at vildmanden levede jo helt asketisk, kun brugte det, Tog det, som var nødvendigt for at kunne leve. Så øh, vildmanden fandtes altså at sige, i en ædel form, som man egentlig burde efterstræbe, i stedet for at leve det der overflodsliv og luksuriøse liv, som vi sagde overklassen nede dengang, og så var der den dyriske vilde. Så da man så skulle til at bestemme de her fremmede mennesker i forbindelse med den værste form, altså med Aristoteles' form, jamen så blev vildmanden billedet. Og det blev vildmanden på den sige, helt ekstreme måde, at øh, vildmanden Øh, sig, vi karakteriserer med pels og med skødeskin øh, og selvfølgelig med, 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 stort skæg. Øh, vildmanden har overlevet i, i vores øh, rigsvåben, hvor der står to vildmænd. De har så ikke længere pels, de har så et skødeskin på, og de har en køl i hånden. Der er det sjov i, i, den her forbindelse med, at for at vise på billeder, at det er en vildmand, så er man nødt til at sætte et stort fuldskæg på, som man ser med ham her. Han har også pels. Og der får man så en, en række billeder af indianerne, hvor der står nederst, at med tekst står der, det underlige ved dem er, at de har ingen skæg. Og så fremstiller man billeder, hvor de har et stort fuldskæg. Det her det er faktisk et billede af indianer. I kan godt se, at han står med en, en stor kølle der. Så øh, mændene får man ligesom placeret ved at sætte et stort skæg på. Det var indtil omkring 1660, fordi der bliver det store fuldskæg et visdomstegn i Europa. Og derefter så har de været fuldstændig glat på fordi det var de jo i hvert fald ikke. Det var lidt svært med kvinderne, fordi dem kunne man selvfølgelig fremstille nøgne, så kunne man se, at de var vilde. Men man fik jo et problem, når man skulle til at fremstille inuit kvinder, altså øh, eller same kvinder, fordi hvis man pillede tøjet af dem, så kunne man ligesom ikke se, at de var op oh, fra det kolde nord. Så der måtte man finde på noget andet. Og i 1576 kommer løsningen, nemlig øh, de vilde kvinder har meget lange bryster. Det var fordi, man havde spekuleret over de her inuiter, hvordan, hvordan øh, armede de børnene, der sad om på ryggen. Jo, det gjorde de så ved at klaske brystet op over skulderen og ned til ungen bagpå. Det blev ligesom symbol på den vilde kvinde. Og mens skal sige, skægget forsvandt i 1660, så den seneste faglige bog, jeg har læst, hvor den med de lange bryster, den stadig er opretholdt. Det var så, den er fra 1940. Øh, der var det så ikke Inuiterne, der var det den australske urbefolkning, der var på den måde, fordi den pågældende forfatter ligesom mente, at de var de fattigste vildeste og, og, mest primitive protomennesker nærmest. Men buskmændene har haft den der, øh, de såkaldte hotten tot, altså køj, og som de hedder. alle de der folk, som man har betragt som rigtig primitive, der har kvinderne ligesom været præsenteret med de her meget lange bryster. Når det så skulle være rigtig slemt, så gjorde man også brysterne spidse, fordi det viste så, at djævlen havde besat de pågældende kvinder. Men altså, det bliver ligesom den værste model. Vildmanden bliver den måde, man skal forstå øh, de vilde på, og de skal så placeres i, i det her mellemrum mellem det menneskelige og det dyriske. Vildmanden er mennesket, kan vi sige, reduceret til rene instinkter, til ren natur. Og det bliver ligesom udgangspunktet så. Øh, men med den forskel, at hos Aristoteles, der er det jo en anden menneskeform. De kan ikke blive anderledes, de er sådan. Men i oplysningstiden, der bliver det begyndelsesformen. Der bliver det udgangspunktet. Det bliver mennesket i den helt naturlige tilstand. I løbet af 1500-tallet kommer jeg jo i kontakt med inuiterne, altså grønlænderne eller det, der hedder eskimoerne før i tiden. Og øh, de er jo også vilde, og derfor så skal de jo også have skæg på. Og som vi ser her, så har vi en inuit her med kajak og det hele og skæg på. Og det sjove er her, at her har man endnu ikke får ud af det der med kvinderne og brysterne op over skulderen. Så derfor så for at vise, at hun er vild, så har hun fået en kølle i hånden, så er det ligesom på plads. Se, det der var sagen i, i, i oplysningstiden, det var, at nu skulle der en værslig forståelse af menneskeheden til. Og det vil sige, øh, fornuften skulle være det, der havde udviklet mennesket. Det vil sige, nu skal vi ligesom have fornuften til at tage fat i mennesket helt fra den rene natur, kan man sige. Og så skal fornuften ligesom drive fremskridtet fremad. Vi skal altså have en fornuftsbetinget udvikling. Og, og for at gøre det, skal vi lige sige noget kort om, om oplysningstiden i forhold til renæssancen og før. I oplysningstiden var meningen med livet lykken. Altså, man skulle have det godt i livet. Meningen var ikke længere, at øh, man skulle forberede sig på døden og have kort tid i skærsilden. Det var også sådan, at øh, verden var 6.000 år fra skabelsen til dommedag. Det troede man stadigvæk på. Øh, der har været en periode, hvor man mente, at Kristus var født 5.000 efter skabelsen, det var nu, fordi nu var vi, havde vi passeret år 1000, det var så ved hjælp af studiet, af de hebraiske skrifter blev til 4000 år før. Så det vil sige, at det er her omkring år 2000, dommelag kommer ifølge det der. Men altså, man skulle holde det inden for en, en stæver tidsramme. Det tredje var, at den måde, man forestillede sig udvikling på, det var, at mennesket havde en eksistenskamp. Det vil sige, at udviklingen skete ved, at fornuften konfronteres med, at mennesket jo skulle klare sig i naturen. Så derfor får vi altså den her eksistenskamp, øh, hvor fornuften udvikler mennesket. Det er sådan ligesom konturerne af det der. Så vil jeg lige komme kort ind på to øh, af de filosofer, der formulerede det. Den første er Thomas Hobbes. Øh, han skrev en bog, der hedder Leviathan i 1659, tror jeg, den blev udgivet. Øh, og deri vil han ligesom prøve at finde ud af, hvordan kan man forhindre krig og ting. Det han gør, det er, at han siger, at først har vi mennesket i den helt dyriske tilstand. Det er vilde menneske, den dyriske tilstand, den er ekstrem rå og brutal og hård. Og ingen er sikker, fordi selv den stærkeste mand skal jo sove ind Og så kan man slå ham ihjel der. Eller også så er det sådan, at 5-6 øh, af de svage kan jo slutte sig sammen. Mennesket har retten til sit liv, men det er jo svært at realisere den der. Og det, der er Hobbes pointe, det er så, at menneske med fornuften indser, at freden må være det centrale. Og freden skaber man ved, at man udnævner en overordnet suveræn, det er så her en enevaldskonge, til at styre verden. Det vil sige, at alle borgerne afgiver retten til at udøve fysisk vold til en suveræn, som så til gengæld garanterer folks sikkerhed og folks ejendom. for Hobbes var det sådan set de bare en måde at sige, sådan her kommer vi ud over anarkiet, hvor han levede i en tid med, med borgerkrig og sådan noget. Så det er en måde at komme ud over anarkiet på. Så kontrakten bliver det centrale, hvor mennesket går fra, fra vildskaben, siger fra det dyriske, til at fornuften tager over, og udviklingen så kan komme. Cirka 40 år senere, omkring 1689-1690, udgiver John Locke en bog, der hedder Two Treaties of Government, og her siger han sådan set det samme, men hvor Hobbes havde en rå og brutal dyrisk vild tilstand, så har Locke sådan set en lykkelig tilstand, hvor menneskene er frie og passer sig selv og har ejendom osv. Og han mener, at mennesket af natur har retten til, til øh, sit liv og retten til det, man selv skaber, altså ejendom, ejendomsret til det, man selv skaber. Det er naturret, men nu er det jo sådan, at det ikke alle, der overholder naturens ret, og det er heller ikke alle, der fortolker den på samme måde. Så også i Loks konstruktion af vildskaben, der begynder folk at slå hinanden ihjel og stjæle fra hinanden og den slags ting. Så også der må de ligesom finde sammen og så prøve at skabe en overordnet instans, altså ligesom hos Hobbes, så finder de sammen og siger, at vi må have fred, vi må have en garanti for ejendom og liv, og det vil sige, at vi må have en overordnet instans, vi må alle sammen afgive vores ret til vold, til den her overordnede instans, og der får man så igen kontrakten, som den måde, mennesket bevæger sig ud af vildskaben på, og så ind i øh, den kultiverede sociale tilstand, der hvor udviklingen så fortsætter opad. Se, det spændende ved, ved lok i forhold til Hobbs, det er, at Lok så også har den bemærkning, sådan er det over i Amerika. Det har de begge to. De mener, de vilde over i Amerika. De lever den tilstand. Men Lok har en yderligere bemærkning. Han siger, at en gang var hele verden Amerika. Det vil sige, at nu kommer vi altså ind i en tilstand, hvor, eller et påstand om, at vi alle sammen har været vilde en gang. Og hvorfor det? Jo, fordi i oplysningens projekt skulle vi jo så alle sammen, skulle menneskeheden jo være bort frem af fornuften, altså fornuftens kamp for eksistensen. Det skaber et problem. Fordi hvis vi alle sammen har været vilde engang, hvornår var det så? Som jeg sagde før, så er verden jo 6.000 år gammel, og den bibelske historie er jo stadigvæk gyldig. Så man skal altså ligesom finde et sted, hvor der er plads til, at vi kan blive vilde. Adam og Eva kom jo ud, de kendte jo både til Ærbro og kvægeavl, og kort tid efter kom der metal og den slags ting. Altså det har været, hvad man kan kalde, højt civilisationsniveau. Og derfor begynder man at spille på, hvordan kan vi ligesom konstruere, hvordan kan vi få den her vildskab ind? Og der bruger man et trick, som man også kendte fra, fra kristendommen. Det er sådan i det kristne verdensbillede, at vi stammer alle sammen fra fra nord, Noah, sønner. de havde den sande tro. Det vil sige, at alle afvielser, alt det vi kalder kulturforspillet, det, det er for dem, for de kristne, et forfald fra den sande tro. Så vi har altså det totale forfald fra den sande tro. Vi har altså en figur, hvor der hedder øh, forskelle skyldes forfald. Det bruger oplysningsfilosoferne og sige, at okay, der har været et forfald, og der hvor der er plads til det, det er lige mellem Gamle og Nye Testamente, der har vi forfald til menneskehedens absolute nul. Og derfra kunne så udviklingen gå frem. I og med, at det er den samme fornuft, der står over for det samme problem, så vil det også være sådan, at øh, udviklingen vil være den samme. Det vil sige, at vi har en ensartet udvikling hele vejen igennem. Det vil så sige, at vi kan sådan set rejse i tid ved at rejse i rum. Kernen i alt det her, det er, at mennesket har fået en natur. En natur, sig, som er ligesom en værst parallel til sjælen. Den her natur var enten dyrisk, som vi så det hos Hobbes, eller sig ædel, som vi så det hos Locke. Og det var ikke helt uden betydning, når det nu gælder os alle sammen. Hvis den er dyrisk, så kan man se civilisationen som sig, en måde at trænge den her dyriske instinktmæssige liv, trænge det tilbage. Øh hvis derimod vi er æde, jamen så må vi jo se udviklingen som at vi forlader paradis. Vi har en nostalgisk tanke om, at engang var det meget, meget bedre. Vi kan måske finde os selv lidt, når vi kommer ud i sommerhuset og kan blive naturlige. Det her med naturen, det var så også et centralt problem, og der vil jeg så slutte med en, en, en øh, provokation. Øh, franskmændene kæmpede jo mod øh, englænderne i Kanada. Og der, havde, øh, der tabte franskmænden. Men det var sådan, at hvis en fransk adelsmand, eller hvis en adelsmand blev taget til fange, og vedkommende så, om man så må sige, blev, blev øh, eller erklæret, at han ikke ville gå i krig mere, så blev adelsmanden selvfølgelig sat fri og, og rejst hjem. Det gjorde Bougainville, og franskmændene syntes, at nu skulle de lave noget stort. Og det store, de skulle lave, det var en jordomsejling. Og Bougainville skulle så stå i spidsen for den her jordomsejling og han sejlede jorden rundt, det, det var meget godt sammen. men øh, kom så til Tahiti, efter at have været tre måneder på havet. Da de lade til i bugten på Tahiti, der dukkede der en masse kano op med de skønneste unge damer, fuldstændig splitteren og de viste, at de meget gerne ville have sex med de her sømænd. Øh, det lykkedes for en af dem at komme ombord på skibet, og forsvandt med kokken nedenunder. Og Bougainville skrev egentlig bare, herefter var det vanskeligt at få mændene til at arbejde. Den situation der udnytter en fransk filosof, der hedder Diderot, han skaber en situation, hvor skibspræsten kommer til at bo hos en mand, der har en smuk kone og tre smukke døtre. Og den her mand han sætter selvfølgelig konen og døtteren til rådighed for præsten. Præsten slår 45 kors for sig, men falder selvfølgelig i til sidst. Det, der er sagen her, det er, at tahitianeren lever det naturlige. Han lever i overensstemmelse med den menneskelige natur. Og som han siger til præsten, jamen, så længe Gud og præsterne bestemmer, jamen, så kan man jo skifte mening, så bliver alting jo relativt. Men naturen, den har nogle evige love. Det gode er bedre end det dårlige eller det onde, og det fælles er bedre end det private Og videre siger han så, sex er jo vidunderligt, og børn er jo fantastiske. Så øh, hvad er der galt med at have et, sådan et sexliv, som vi har her? Nej, nej, det der er sagen, det er, at alt de, alle de forbud, alt den moral, som kirken og de andre stiller op, det er jo bare en måde at undertrykke folk på. Så altså, den lovgivning, der er i forhold til moralen, til at holde den naturlige moral væk, det er en måde at få magt på. I stedet for, så skulle man nyde livet og nyde de vidunderlige kvinder. Så altså, her bliver menneskets natur stillet op på en, en ny måde, en provokerende måde, fordi hvis vi skal leve i overensstemmelse med vores natur, så falder alle de der forskellige moralske ting, som vi har i Europa. Oplysningstiden havde som mål, at det universelle menneske havde en fornuft, en universel fornuft, som det brugte i eksistenskampen. Nu skulle øh, det gav så den her udvikling, hvor hele mennesket bevæger sig af en fælles vej. Man befandt sig på forskellige trin, men man bevæger sig af en fælles vej. Det blev sammen med romantikken, som kommer i slutningen af 1700-tallet. Med romantikken, der betragtes verden som skal sige, øer, hvor hver ø er ligesom et folk, der har sit eget sprog, sin egen historie, sit egen, sin egen race nogle steder. Øh, altså at vi er adskilte. Verden består af en masse folk, der har en masse forskellige historier. Væk er det enhedsmenneske, som jo var oplysningstidens øh, udgangspunkt og, og oplysningstidens projekt.